Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi teste sådan en her zombie en eller anden. Og jeg ved ikke, om den smager godt, eller er den sur eller noget. Så lad os bare teste den. Ja, jeg spiser den her. Ja, vi har fået sådan en hel kiste. Og vi skal igennem noget. Ja. Ja, det der er i hvert fald zombie-agtigt, det her. En hel grøn. Okay, jeg tager den bare helt ind. Det smager dårligt. Ej, den er virkelig sur. Det er derfor, jeg ikke tør at spise den. Nu smager den godt. Det smager godt nu. Hvor har du købt den henne? I Rema 1000 kan man måske få noget. Der var det Wolf. Jeg har også prøvet at smage den. Smager den godt? Ja. Den her skal jeg også få. Der var 2 hver. Ej, jeg troede bare, det var sådan en kasse, hvor man skulle trykke på en knap, og så kom der bare sådan en eller anden væsen, der kom op i jorden. Lad være. Skal jeg åbne den? Ja. Du bare lade være. Den ser klam ud. Tag den nu ind i munden. Ej, må det være. Det så bare mega dumt ud, det der. Det så bare mega dumt ud, det der. Hvor er min slikkepind? Der er en tyggegummi i dem. Ej, men for os blå tunge er det. Ej! Der bliver sådan en zombie. Må jeg se? Prøv at stikke hele tungen ud. Det er bare noget tyggegummi. Nej, det var bare noget tyggegummi. Hey, vi skal smage den her. Jeg vil gerne spise den. Se. Den der skal smage. Ej, stop med. Her på. Smag den her. Lukken. Ja. Ej, pas på, der er ild og alt muligt. Skal vi prøve den her? Jeg tror, det er sådan en zombie-aften. Hey, det smager godt. Det smager af svampebob. Har du smagt svampebob? Ja. Det er bare svampebob-ben. Det hedder Nå. vi sgu. Tak fordi I gad at se med. Hej hej. Hej hej.